Amadou Bakayoko, slutten på et lys i mørket Bamako, de første dagene i april 2025, var himlen stille og klædt i et blækt gråt slør. Midt i den vanligvis livlige hovedstaden i Mali lød en tung tone. Amadou Bakayoko, guitarlegenden fra Afrika, havde taget sit sidste åndedrag efter lang tids sygdom. Han døde i en alder af 70 år og efterlod sig en enorm musikalsk arv og en kærlighedshistorie, som trodsede tid og mørke, med sin kone Mariam Doumbia, livspartner, musikalsk makker og hans eneste lys siden ungdomsårene, da han blev blind. Hans bortgang kom ikke som et chok for de nærmeste. De sidste 2 årene havde helsen hans tydeligt forværret se. Turnéerne blev færre, stemmen svagere, og hænderne, som engang tryllede frem for tryllende toner, skalv nå af smerte. Han led af en kronisk neurodegenerativ sygdom, som gradvist svækkede både motoriske og respiratoriske funktioner. Legene forsøgte at opretholde livskvaliteten, men aldringsprocessen kunne ikke reverseres. Mariam, hans livs kærlighed, stod trofast ved hans side gennem det hele. Ikke bare som ægtefælle, men som plejer, trøst og støtte i alt. Det, som aldrig ændrede sig i Amadou, var kærligheden til musikken. Han snakkede sjældent offentligt om sygdommen. Han ønskede ikke, at publikum skulle bekymre sig, og allermindst ville han, at musikken hans skulle vække medlidenhed. Musikken er lys. Jeg kan ikke se det, men jeg kan føle det. Jeg trænger ikke, at folk synes synd på mig. Jeg vil bare, at de skal høre og føle kærligheden, jeg lægger i det, sagde han i et sjældent interview i 2022. Og netop den kærligheden var til stede i hver tone, hver melodi, han delte med verden. Hans livsrejse var intet mindre end mirakuløs. Fra en blind gut i Bamako til en internationalt anerkendt artist. Amadou og Mariam blev et kendt navn for musikelskere verden over. Med sin unikke blanding af traditionel vestafrikansk musik, blues, funk og vestlig pop-rock, skabte de et særgent lydlandskab. Hits som Je pense à toi, Mon amour, ma chérie og Sabali fyldte scener i Europa, Amerika og Asia. Forholdet mellem Amadou og Mariam var mere end et ægteskab. Det var selve kilden til deres kunst. De mødtes på Malis Institut for Blinde Ungdommer, hvor 2 skæbner fandt sammen i mørket og lyste op verden med musik. De var ikke bare et par, men også medskabere, partnere på scenen og i livet. Amadou på guitar, Mariam med sin sjælfulde stemme, sammen skabte de magi. Publikum kunne ikke andet end at blive rørt, når de 2 stod sammen, hånd i hånd, og lod kærligheden strømme gennem tonene. Bak rampelyset skjulte det sig imidlertid en stille kamp. Da han i 2020 fik diagnosen, blev det et vendepunkt. For en musiker var det som at miste stemmen, kroppens evne til at udtrykke sjælen. Hænderne hans, engang så smidige, blev stive og klønete, pusten kortere og svagere. Men Amadou nægtede at give op. Han begyndte en stille behandlingsrejse på en privat klinik i Bamako, omgivet af læger og terapeuter, som forstod, at de behandlede mere end bare en patient. De behandlede et levende kulturelt ikon. Han gennemgik fysioterapi, fik mediciner, som bremsede sygdommens udvikling og fulgte et strengt kostholds- og hvileprogram. Mariam, selv ældre, tog på sig ansvaret for hans daglige omsorg. Hun var med ham under øvelser bag ved hans side og spilte gamle indspillinger for at holde håbet levende. Vi har gået gennem livet sammen med musikken. Jeg kunne ikke lade ham gå alene, når musikken begyndte at forsvinde, sagde hun stille efter hans død. Til trods for sin svækkede krop, jobbede Amadou videre i sit lille hjemmestudio. Han spilte ind ufærdige sanger, nogen bare visket frem med svag stemme og sarte guitaranslag. I de sidste indspillingene hørte man både sorg og fred. En af de sidste sangene, Nina, var inspireret af en niece, som hjalp til under sygehusopholdet. Denne blev senere spillet under begravelsen, og mange kunne ikke holde tårerne tilbage. Da Amadou døde, var det ingen højlytte klagesanger. I stedet kom folk fra hele Bamako for at tænde lys, synge og bede.
De sørgede ikke over en fjern stjerne, men over en nær ven. En mand, som lærte dem, at selv i mørket kunne man skabe lys gennem musik, kærlighed og en ukuelig vilje. Internationale medier dækkede nyheden raskt. Musikere fra hele verden sendte kondolenser. Coldplay, bandet som engang lod Amadou and Mariam åbne deres Europaturné, lagde ud en gribende video. Malis præsident udtrykte national sorg og kaldte ham en nationalskat. Overalt delte folk minder om, hvordan Amadous musik havde berørt livene deres. Men den dybeste sorgen lå hos Mariam. Under begravelsen satte hun stille med Amadous første guitar i fanget. Hun grådte ikke. Hun smilte svagt, som om hun fortsat kunne høre ham spille et sted nær i en melodi, kun de to kunne høre. Amadous arv er ikke bare albumene, koncerterne eller priserne, han vandt. Den virkelige arven er troen på, at musik overskrider alle grænser af syn, sprog, rum og til og med døden. For Amadou kom lyset ikke fra øjnene, men fra hjertet. Amadou Bakayoko er borte, og stilheden efter hans sidste tone hænger tungt i luften. Han var mere end en musiker. Han var et hjerte, som slog i rytmen af kærlighed, smerte og håb. Blind for verden, men seende i sjælen, lærte han os, at lys ikke kommer fra øjnene, men fra indsiden. Med gitaren som sit sprog og Mariam ved sin side, formede han melodier, som kunne hele, løfte og forene. Når er strengene stille, men mindene synger videre. Det er som om verden har mistet en stjerne, som aldrig trængte at ses, bare høres, føles og elskes. Tårerne vore falder ikke bare af sorg, men af taknemmelighed. For i Amadou fik vi en gave som forfor, en sjæl som forvandlede mørke til musik. Hans fravær gør vondt, men hans nærvær vil for altid leve i hjertene vore. Hvil i fred, kære Amadou, du var lyset i mørket, vi ikke vidste, vi trængte. Bak scenens varme lys og publikums jubel bar Amadou Bakayoko på en stille, dyb sorg. En sorg, som aldrig helt forlod ham, og miste synet som barn formede hele hans tilværelse. Han huskede ikke morens ansigt, ikke farens smil, bare stemmer og dufter fra en barndom omgivet af mørke. Han lærte tidligt, at verden ikke altid strækker hånden ud til dem, som ser med hjertet. Den indre ensomheden i de første årene, før musikken fandt ham, etterlod ar, som selv applaus ikke kunne lege. Selv i kærligheden til Mariam, som blev hans lys og styrke, fandtes det stunder af dyb uro. Han frygtede at forlade hende først, og efterlade hende alene i mørket, de engang delte. Sygdommen, som krøb sagte gennem kroppen hans, tog fra ham friheden til at spille frit, til at bevæge sig uden hjælp. Det var en uudholdelig sorg for en mand, som altid havde udtrykt livet med hænderne sine, på strengene, i rytmene. Han sagde sjælen noget højt, men i de stille nættene kunne Mariam høre pusten hans bæres af et savn. Efter ungdommens kræfter, efter dagene, da han og Mariam dansede sammen bak scenen, efter drømmen om at få barn, som kunne høre ham spille og sige papa med stolthed. De havde ikke egne barn, og selvom de gav kærlighed til mange, var det et tomrum i ham, han aldrig helt snakkede om. Det var blikket, han vendte mod væggen efter koncertene, det lille sukket før søvnen tog ham. Han bar kærligheden til et liv, han aldrig fik, med sønner, døtre, latter rundt middagsbordet. Han ønskede at efterlade mere end musik. Han ønskede at efterlade minder i et barns øjne. Amadou lå ofte på scenen, men tårerne hans kom i mørket. Ikke for berømmelsen, som svandt, men for livet, som gled forbi, uden at han kunne gribe det med hele kroppen. Hver akkord var et farvel til det, som var, og en bøn om, at kærligheden, han gav, ville leve videre. Nogle gange bærer vi på en sorg, som ikke lader se forklare, bare føles, som et stille regn ind i brystet, som ikke slutter selv om solen skinner ude. Jeg har kendt på en slik sorg længe, ikke altid synlig, ikke altid forstået. Men den bor i mig, og jeg har lært at gå med den. Kanskje er det netop derfor, Amadou Bakayoko traf mig så stærkt. For bak musikken hans hørte jeg mere end rytmer.
Jeg hørte mod, sårbarhed og et menneske, som trods mørket valgte at spille videre. Da jeg hørte om hans sygdom, blev jeg stille. Jeg ved selv, hvordan kroppen kan blive en fremmed. Hvordan man kæmper for at beholde lidt værdighed, lidt frihed, når alt rundt dig virker at forsvinde. Og alligevel, han klagede ikke. Han lod tonene tale for ham. Han bad ikke om sympati. Han bad også bare om at lytte. Det kræver en styrke, jeg knapt kan forstå. Og det rørte noget dybt i mig. Jeg tænker ofte på, hvordan han og Mariam holdt sammen. Hvordan kærlighed kan være et anker, når alt andet vakler. Jeg har selv kendt på ensomheden. Det at føle sig uset, uforstået. Men i Amadous blinde øjne lå det et klart syn, jeg længe har søgt. Troen på, at selv om livet ikke bliver slik vi håbede, kan det ligevel blive vakkert. Denne teksten er ikke bare for ham. Den er også for dig, som læser dette og bærer på din egen smerte. Kanskje du har mistet nogen. Kanskje du kæmper med sygdom, med sorg, med stilhed ingen andre forstår. Jeg vil sige, du er ikke alene. Vi er mange, som bærer noget. Og Amadou mindede os på, at selv i mørket findes det musik, og at lyset nogen ganger kommer indenfra, ikke utenfra. Så i dag, med hjertet tungt, men fuldt af respekt, vil jeg takke Amadou, for at han bar sin smerte med værdighed, for at han mindede os om at fortsætte, selv når vi ikke ser vejen, og for at han beviste, at selv de stille stemmene kan røre verden. Lad os ikke bare huske Amadou Bakayoko som en musiker, men som et menneske. Et hjerte, som slog med en rytme stærkere end sygdom, blindhed og smerte. Han var ikke et offer for omstændigheder, men en sejrherre i livet. Et bevis på, at sjælens lys kan skinne stærkere end verdens mørke. I en tid, hvor overfladiskhed ofte råber højest, var Amadou en stille påmindelse om, at de ægte stemmene kommer fra dybt inde, og at de ikke trænger syn for at blive set. Vi skylder ham noget. Ikke bare respekt, men kærlighed. En plads i hjertene vore, hvor vi bærer de, som har lært os noget værdifuldt. Amadous liv lærte os om udholdenhed, ydmyghed og kraften i at elske, uden at kræve noget tilbage. Han rørte os med toner, men ender mere med måden, han levede, med varme, med loyalitet, med tro på kærlighedens kraft. Jeg beder dere nå, dere som læser dette. Stop lidt op. Se dig rundt og se på de, som bærer byrder i stilhed. De, som smiler uden at nogen ved, hvad det koster. De, som ikke har en scene, men som alligevel lever med styrke hver eneste dag. Lad os møde hverandre med mere godhed, mere forståelse, mere ære. For bag hvert menneske findes en historie, og kanskje bag et smil findes en sorg, lig den Amadou bar. Tænd et lys for ham, ikke bare i dag, men i hjertet dit, hver gang du hører en melodi, som rører dig. Fortæl barna dine om ham, del musikken hans, lad navnet hans leve videre. For i en verden, som ofte glemmer for raskt, er mindene vor den største æren, vi kan give. Amadou Bakayoko fortjener det. Ikke fordi han bag om det, men fordi han gav os alt, med stilhed, med styrke og med kærlighed.